Bor du så hos min far? Ja. Det er mærkeligt. Jeg synes simpelthen, jeg kan huske, for da jeg havde en lille søster, der var helt lille. Men når jeg så spurgte min mor, så sagde hun, det havde jeg ikke, og det ikke kunne passe. Boede I ikke i Italien? Nej, hvorfor skulle vi det? Jamen, hun var meget talentfuld, så I var nødt til at flytte hjem til Italien for at synge. Hjem til Italien? Jamen, var hun ikke operasangerinde? Jo, men det lykkes ikke. Hun var altså heller ikke italiener. Er det din far, der har sagt det? Det ved jeg ikke. Ja. Var han forresten med i dag, eller? Nej. Det siger, at han var ikke med til hendes begravelse. Han er næsten lige død. Hvad hedder du? Olympia. Jeg kunne ikke selv udtale det, før jeg gik i fjerde. Jeg hedder faktisk Carmen. Det lyder også grimt. Har du noget skrevet?